I 2014 får Aarhus en ny grøn og levende plads, Frederiks Plads. En plads, der åbner området og skaber nye forbindelser mellem by og havn, og som binder Frederiksbjerg sammen med bymidten og den nye havnefront. Pladsen ligger lige midt i byen, mindre end 5 minutters gang fra banegården og rutebilstationen. Så der er let adgang til området, uanset om man ankommer med tog, letbane, bus, cykel eller som fodgænger. For bilister er der parkering i p-kælder og kort afstand til motorvej og færge. Pladsen ligger også tæt på alle byens øvrige faciliteter og den smukke natur. En naturlig forlængelse af det populære Frederiksberg, med pladsen og byens boliger og butikker som ekstra plusser. I den anden ende af pladsen findes de 2 høje kontorbygninger, der afslutter bebyggelsen som et flot bidrag til byens nye skyline. En smuk bydel, der kan opleves inde fra kontorer og boliger, og som sammen med havet og skoven giver dig den mest fantastiske udsigt 24 timer i døgnet, året rundt. Nede på jorden igen finder vi den store plads, der har givet bebyggelsen sit navn, og som er designet til mangeartede aktiviteter, der kan skifte med årstiderne. Det oplagte centrum for dig, dit firma eller din butik.